Hej og velkommen tilbage til anmeldelser af YouTuber. I dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare, hvad jeg synes om YouTuberen. Og jeg vil blive super, super glad for, hvis jeg gav videoen en kæmpe, kæmpe like. Og husk at subscribe. Og der vil også være en link ned i beskrivelsen, hvor I kan se den her YouTuber og hvordan I deltager. Så, og jeg vil også lige sige bare en lille hurtig en. Tusind tak for, at der er så mange, som der har deltaget. Det er simpelthen så skønt. Så ja, lad os komme ind og kigge på YouTuberen. Godt. YouTuberen hedder Nulle. Nuller? MC. Nuller Minecraft. Går jeg ud fra. man ser banneren. Jeg går ud fra, at det er dig, som der står her et eller andet sted. Jeg synes et eller andet sted, det er en fin banner, fordi man kan virkelig mærke, at det her det er en banner, som du selv har lavet. Hvor det, du har spillet Minecraft, og så har du så sat det ind. Perfekt. Og så har man jo så din profilbillede, som der så er dig med en kat. Og du har så de her videoer, og med det samme så ser jeg jo så jamen, 15 timer siden. Og 4 dage siden, 6 dage siden, 9 dage siden. Men jeg synes lige, at vi skal se nogle af de her videoer, før at vi kommer ind på, hvad jeg synes om dem. Så lad os se dem. Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag skal vi finde Master Spikeplans base. Det ser ud til at godt tog mod den med Shady, og jeg ovenikøber Shady skinkontakt. Shoutout til dig, Shady, hvis du ser med. Det regner med, at du ikke gør. Ja, før vi kan komme derhen, så skal vi bekræfte. Der står der, her får vi noget lidt information. Og for der er Master Spyplan til første video, måske det var så fint. Mit navn er Mette Gris. Her er min lillebror Johnny Gris. Her er Christian Gris. Og her er Baby Gris. Wow! Mette Gris. Øf. Gustavs nye diller. Gustav larmer med sin diller. Kære diller. Hvad synes jeg så? Den første video, den som der er for 15 timer siden, hvor det er noget musik, som der kører, og så ser man så dig hoppe rundt i Minecraft. Den prøvede jeg mig så ikke særlig meget om, fordi det er en lidt primitiv måde på at lave en video på, synes jeg. Jeg har selv lavet sådan en video, hvor jeg har brugt 2-3 uger på at sætte TNT over det hele, hvor meget populær på det tidspunkt, og så satte jeg noget musik ind. Og det blev også meget populært. Men et eller andet sted, så er det en meget, meget doven måde at gøre det på. Du har sat noget tekst ind, som der gør det en lille smule mere specielt. Jeg synes ikke, den er god, men jeg synes stadigvæk, at du har brugt nogle tid og kræfter på den. Og så har vi jo så finder Mr. Splays i hemmelig base, hvor du sidder og spiller Minecraft, og du snakker egentlig rigtig, rigtig godt i videoen. Jeg kan høre, at du er meget ung. Jeg ved ikke, hvor gammel du er. 8-10 år gammel. Det er ikke fordi, det alder, det har nogen betydning på video og sådan noget. Men jeg kan høre, at du er ung. Også på den måde, du snakker på, og hvordan du går rundt i spillet. Det er ikke nogen negativ ting på nogen som helst måde, fordi jeg synes faktisk, du gør det godt. Du snakker ud til publikum, du laver en lille intro, og jeg synes, det er fint. Og så har vi den der på 4 minutter. Den synes jeg så ikke er specielt god, fordi det er der rigtig, rigtig meget tavshed i den. Hvor du går rundt, og så er der bare stille. Jeg gik rundt med mine høretelefoner, og så gik jeg rundt og ordnede nogle ting, og så troede jeg faktisk, at mine høretelefoner de var gået ud, fordi der var stille lige pludselig. Når du skal lave de her videoer, så handler det ikke om, at jamen, jeg skal producere, eller du skal lave videoer, bare for at lave videoer.
Fordi det ødelægger det en lille smule. Hvis du går i gang med at lave de her Minecraft-video, jamen så prøv at tænke med, okay, hvad skal jeg lave? Hvad skal jeg gøre? Okay, jeg har den her video med, at jeg skal finde en base, whatever. Og så gør du det. Men du måske snakker om nogle ting og sager med, hvordan det går i skolen, eller hvad du synes om Minecraft, eller prøv at tage nogle spørgsmål fra folk, som du skriver på dine kommentarer. Det ville være en rigtig, rigtig god idé, så der ikke kommer de her... Total tavshed. Det er virkelig, virkelig kedeligt. Måske også en lille smule irriterende, fordi man kan høre, at du trækker vejret i videoerne. Men alt i alt med dine videoer, som jeg har set her, så synes jeg, at du gør det godt. Du skal bare fortsætte med det. Så der er faktisk ikke så meget andet at sige til din YouTube-kanal. Der er nogle negative ting, og så er nogle positive ting. Jeg så den der Mette Kriegs. Gustav, nye dealermand. Jeg synes altid, det har været bizarrt at høre en barn sidde og snakke om dildoer og sådan noget, og man er 7-8 år gammel, eller hvor gammel du nu er, du er en barn. Det synes jeg altid har været bizarrt, men det er jo meget normalt her i Danmark, at man snakker om sådan noget, fordi man hører det i skolen, eller man hører det i... på YouTube og whatever. Den kan jeg ikke svare på, om den er god, sjov eller hvad den er. Det er smagbehag. Så ja, hvad skal vi sige? Jo, det var det var almindelig af YouTuber. Jeg vil prøve på at fordi det, jeg laver også andre ting på den her YouTube kanal. Jeg laver jo nogle gameplay videoer også det. Men jeg kan se, jamen der er ikke så mange, som der ser det. Der er rigtig mange, som der er begyndt at se de her anmeldelser af YouTuber. Yes! Jeg vil stadig fortsætte med at lave Let's Play og sådan noget. Det synes jeg er rigtig, rigtig hyggeligt at redigere sådan noget. Og så er nogen, som har foreslået, at jeg skulle prøve at lave en anmeldelse på mig selv. Det vil jeg utrolig gerne. Vil jeg også gøre. Men lige nu, så er jeg så mange, som der deltager. Og jeg har også videoer, som jeg... arbejder på Roblox-videoer, sådan noget, fordi jeg livestreamer rigtig, rigtig meget. Ikke på den her YouTube-kanal, men på Gaming med Kasper live. Og så har jeg selvfølgelig også en Twitch-kanal, hvor jeg livestreamer, og så optager jeg så der og sætter det op. Og det ville være rigtig, rigtig sjovt at lave en anmeldelse på mig selv, hvor jeg sidder og anmelder mig selv og være grov og alle de der ting. Det vil jeg utrolig gerne. Jeg skal jo være seriøs også imod mig selv. Så ja, der er ikke så meget andet at sige. Tusind tak, fordi I så med, og husk at like, subscribe, som tak. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel.